Hej, tyre! Så blev det april måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du kontakte mig, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til tyr, sol, måne og ascendant. Øhm, og som jeg altid siger, vil jeg altid anbefale dig at se din ascendant video for nogle måneder. Øh, vil den resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg, vi skal komme i gang. Fordi øh, øh, det, har været, det har lidt været en svær tid for, øh, for tyren. Øh, der har, øh, du har følt dig lidt presset fra, øh, fra alle ender og kanter. og øh, og du har øh, du har virkelig været op på barrikaderne og og følt at du har skulle forsvare dig selv. Øhm, det kan være øh, det kan være arbejdsrelateret, men det, er, men, men det kan altså også være i, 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 i forhold til til dig selv altså sådan i almindelighed i din øh, i dit hverdagsliv. Øhm, det øh, det har også været en periode, hvor du har været øh, nødt til at øh, at gå i ene rum og mærke efter. Um, hvad er det egentlig, jeg gerne vil? Og hvilken retning er er den, er den rette for mig? Er det måske i virkeligheden på tide at jeg laver et ændringsskifte, fordi uh, april kommer til at være måneden, hvor du virkelig kommer til at skulle træffe nogle beslutninger, nogle beslutninger om, omkring dit følelsesmæssige uh, dine følelsesmæssige sider. Um, og, øh, og det kan både være i, i forbindelse med et partnerskab, det kan være i forbindelse med venskaber, det kan være i forbindelse med relationer i alt almindelighed, som påvirker dig følelsesmæssigt. Men, men jeg ser altså primært, at, at det overordnede handler om dit syn på dig selv. Øh, det her med at få et større selvværd. Øh, og hvis dit, øh, hvis dit selvværd ikke er så godt for tiden, hvad skal der så til for at gøre det bedre? Øh, for at, at booste dig selv, for at se dig selv i et andet perspektiv. Det er, det er helt klart det, jeg ser som, som et tema. En anden ting, det er også øh, arbejdsmæssigt øh, Arbejdsmæssigt og, og økonomisk, der er der altså også nogle ting, som du, øh, du er nødt til at forholde dig til her i april. Øhm, har det været stillestående med arbejde? Mangler der penge på kontoen? Er det, er det bor du for dyrt? Eller øh, er du utilfreds med den, øh, den bolig, du har på nuværende tidspunkt? Øh, så ser jeg altså, at der bliver noget, noget gennemtjek af noget øh, økonomi. Øh, øh, og nogle valg der skal træffes i forbindelse øh, med din din økonomi øh, ligesom du ligesom laver det her overordnede helbredstjek i forhold til dine egne følelsesmæssige øh, værdier så ser jeg altså også at, at du kommer til at vurdere øh, rent økonomisk hvordan øh, hvordan du ligesom skal øh, skal bruge dine penge øh, fremadrettet. Og for flere, der ser jeg altså også det her med at, at få noget rådgivning, altså noget, noget bankrådgivning, øh, noget, noget vejledning af en, af en øh, rådgiver, øh, revisor, øh, hvad hedder det, øh, øh, og, og endda noget, noget, noget skattearbejde øh, eller hjælp til noget, noget, noget skat. Øh, det bliver altså også en måned hvor der, øh, øh, hvor der altså bliver gravet nogle penge frem, ser jeg. Øh, der er noget med noget der er noget med noget samarbejde, altså hvor som, som jeg også sagde til dig i forbindelse med øh, med, din, med noget rådgivning i forhold til din økonomi, men, men der øh, der bliver i hvert fald bragt ligevægt på økonomien igen. Øh, så altså, altså det her den her ubalance Som du har, har Kunnet mærke øh, Og som har frustreret dig øh, Og givet og Søvnløse netter skulle jeg til at sige I hvert fald for nogens vedkommende øh, Der ser jeg altså at tingene Bliver løst her i øh, April måned eller der bliver lagt en plan øh, Og øh, Og fordi du også har fået The chariot øh, chariot Udover at de to mønter, som du har fået, og de to bærer, handler altså også om at træffe et valg. Så du, så du står altså på et øh, øh, på et vejskifte i dit liv. Altså måske det er på tide at, at sadle om. Altså måske øh, apropos det her med bolig. Altså jeg ser altså en et større skift for flere af jer tyre derude. Øh, og jeg siger ikke, at I alle sammen skal flytte, men, men det her med, jeg har måske været bankrådgiver hele mit liv, og, øh, og nu finder jeg ud af, at, øh, at jeg skal være øh, øh, arbejde, arbejde på kontor, og ikke have, have noget med, med med en hel masse metaller at gøre mere. Altså, eller øh, altså jeg ser simpelthen et, et, et større skift øh, for flere af jer, og det behøver ikke. Kun at være arbejdsrelateret, det må du se, hvordan det ligesom resonerer på dit liv. Men det er en måned, april bliver måneden, hvor tyren virkelig går mod nye forandringer, mod bedre tider, mod lysere tider. Men det handler også om at ture at tage nogle chancer, ture at åbne for de muligheder, som ligger foran dig. Og gribe fat i dem. Så om det handler om ny ar nyt arbejde, ny kærlighed, øh, øh, rejser, øh, altså et øh, øh, ting, der virkelig kan skubbe dig ud over, øh, øh, over, over scenekanten og få gang i din øh, Øh, forsvarsmekanismer altså noget der, noget der rykker dig altså øh, det kan være en øh, livsstilsændring det kan være, jamen altså kært barn har mange navne, men jeg, men jeg ser altså en større transformation og, øh, og der, der er i hvert fald mulighed for forandring hvis du ønsker det øh, der er, der er også noget med noget rådgivning, altså der er noget med noget, noget, noget vejledning uh, fra, en, uh, fra en kvinde kvindelig skikkelse af, uh, som, uh, som simpelthen hjælper dig i den retning, som, uh, som du har behov for. Uh, det, kan, det kan også være en chef, som, uh, som simpelthen ønsker at booste dig uh, uh, til. Uh, til at blive bedre til noget arbejdsrelateret, men det er i hvert fald en en kvindelig figur, som øh, som som hjælper dig igennem den her den her forandringsproces som du gennemgår. I forhold til øh, øh, i forhold til budskabet fra englene, så har du fået tilgivet dig selv og andre, så så april måned bliver altså også måneden, hvor du, øh, øh, hvor du bliver bedre til at give slip på alt det gamle, der, der fylder. Øhm, og, øh, og simpelthen lad det, lad det sige, pff, det hører fortiden til. De her energier, det, er, øh, det, det tilhører ikke mig længere. Øhm, så har du fået kortet, du er på rette vej, fortsæt. Så igen det her med, giv ikke op over, at øh, der er en masse valg, der skal træffes her i april måned. April måned bliver en måned, hvor der bliver fuld fart frem, Uh, det bliver en følelsesmæssig måned, fordi du kommer til at, at mærke dig selv. Og det er ikke altid uh, lige rart at, uh, at komme ind og uh, uh, mærke sig selv. Men, men, men det er du simpelthen nødt til ovenpå uh, uh, på den periode, du har, uh, du har været igennem. Og du er nødt til at se nogle, nogle facts i, uh, i øjnene, for der er nogle ting, der skal, der skal omsættes, for at du kan få det bedre. Uh, og så har du fået kortet ingen skygge uden lys. Og det her med, altså, jeg plejer at sige, øh, nogle gange så er vi bare nødt til at komme en lille tur under guldbrederne for at kunne se øh, og sætte pris på, når tingene virkelig går øh, i, i går, går godt igen. Så altså, øh, altså det her med, at, at der også virkelig er fokus på alt det, som der, der virkelig fungerer for dig i april måned og april måned bliver altså måneden hvor jeg ser det her retningsskifte hvor du tager en beslutning om at nu skal der ske noget andet øhm, mod det bedre mod det lyser, mod det mere positive og konstruktive øhm, og så har du fået det sidste kort du skal ikke bekymre dig du skal ikke bekymre dig for det løser sig så, så vid at, at hvad end du, du kæmper med lige nu så bliver det altså løst i løbet af april måned, um, så hjælper universet dig med at få tingene til at gå op i en højere enhed. Jeg vil lige trække en krystal til dig, for uh, hvilken krystal du kan styrke dig på her i uh, april måned. Uh, og vi kigger, hvilken krystal er der til tyren for april måned 2019? Og du har fået en månesten. For højt intuition. Vær ekstra opmærksom på din indre visdom, da den er pålidelig. Det var månestenen. Kære Tyre, det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Smid en besked, hvis du ønsker at få en læsning. Og ellers så ses vi igen i maj måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej hej!